Har du set filmen Space Jam? Det har jeg. Og kan du godt lide spil? Ja. Så kan du måske godt lide NBA Live 15. Welcome to the Space Jam. Michael Jordan. Hvordan kan et spil være en voldsom forbedring af sin forgænger og samtidig være et temmelig ringe spil? Tja, hvis spilserien de seneste år har budt på nogle af de mest ringe og fejlfyldte spil i spilhistorien, og den nyeste udgave bare er dårlig, så må man sige, at der er tale om væsentlige forbedringer. When you're ready, let's get started. NBA Live 15 markerer et punkt, hvor EA med rette kan siges igen at kunne finde ud af at lave basketballspil. Efter et par udgivelser, hvor et af dem var så ringe, at EA måtte trække det tilbage fra butikkerne, er NBA Live 15 nu et ganske funktionelt basketspil. Det er bare ikke særlig godt. What you want to do is either force the pass or the jump and get to the goal. Problemerne med NBA Live 15 er desværre stadig mange, men grundlæggende er det nu muligt at spille en basketkamp uden de store problemer. Så hvis målet i sig selv har været at skabe funktion, lykkes NBA Live fint. Problemet er bare, at detaljerne simpelthen ikke er på plads. I år er det især det meget simplistiske forsvarsspil og de tekniske begrænsninger, der gør NBA Live 15 til en middelmådig oplevelse. Især er grafikken set i forhold til den store konkurrent NBA 2K15 simpelthen ikke på niveau. Det hele ser udmærket ud, når man ser spillerne tæt på, men så snart kameraet trækkes tilbage, viser spillet sine begrænsninger. Animationerne hænger ikke ordentligt sammen, og spillernes interaktioner med hinanden ser kunstige ud. Frameraten er heller ikke videre stabil på Xbox One, og visuelt er NBA Live 15 overordnet set bare et rodet produkt. På banen er det store problem det meget simple forsvarsspil, hvor man i stedet for at analysere modstandernes styrker og svagheder og regner ud, hvad de har tænkt sig at gøre, i grove træk bare skal følge modstanderen. Det er simpelthen alt for nemt at lukke offensivt spil ned, og det gør både angreb frustrerende og forsvar kedeligt. Jeg tror grundlæggende, at det skyldes, at EA Sports har forsøgt at lave en simplistisk basketoplevelse, hvor alle kan være med, og det er sådan set også lykkedes nogenlunde. De enkelte systemer virker bare rigtig skidt afbalanceret, og i stedet for at levere en let tilgængelig oplevelse, bliver man bare irriteret på spillets rodede sammensætning. Uden for banen er spillets karrieredel, kaldet Rising Star, også en skuffende oplevelse. Man har stort set ingen kontrol over spillerens udseende, og der er intet reelt forsøg på at opbygge et narrativ omkring din spillers karriere. Her er NBA 2K15 igen et langt, langt bedre spil. Against Rose. Goes
goes to the goal, lays it in for two. 1 minute remaining in the first quarter. Martin against Beal. Grundlæggende kan det siges meget kort. NBA 2K15 er et meget bedre spil. I den direkte sammenligning med konkurrenten er NBA Live 15 dårligere på alle punkter. Og selvom spillet ikke længere er spontant selvantænder, så er det ikke et godt spil.